Hvad laver du med? Skal jeg ikke hjælpe dig op med vandet? Det er Rasmus. Hej. Ja, hvad mener du? Hvad... Nå? Jamen, så må vi hellere komme. Hvad? Jeg har... Nej, det kan man ikke bruge alligevel. Og det er bare fordi, jeg har fået en and af min mester. Så... Ja, jeg finder lige ud af det. Jo, vi kommer lidt tidligere, tror jeg. Men Patricia er på arbejde jo. Vi kommer klokken halv syv. Ja. Patricia hun kommer først hjem halv seks alligevel. Nu skal hun i bad nu. Vi ses. Hej.